Hej, velkommen til. Det her, det er simpelthen mit danseshow. Det er Albers danseshow. Albers nye danseshow. Spin that track. Vi har lavet dans. Det er Albert. Albert, han er bare den allerbedste. Swinger tøj på. Show. Albers danseshow. Hej, velkommen til. Vi skal simpelthen danse en masse forskellige danse. Det kommer til at blive crazy. Vi har en masse gæster med. Men vi har nogle lækre mennesker med, som der hjælper mig med det her danseshow. Vi har altid dejlige... Mester Krille. Sig lige igen. Mester Krille. Ja, yeah, og... Yeah. Og Krille, han er en af de sygeste, jeg kender til at danse, så derfor har vi ham med. Ja. Kommer vi til den allervigtigste mand, der overhovedet er med. DJ Man! Ja. Ja. Yes, nice. Og DJ Man, han styrer simpelthen al musikken. Og det der sker i dag, det er simpelthen, at vi skal danse en meget speciel dans. Hvad skal vi danse, Krille? Gummistøvle dans! Er du klar til det, DJ Man? Dyr. Er du klar til det? Dyr. Krille? Vi har brug for klædetøj her, ikke? Gummistøvle dans. Vi skal bruge gummistøvle. Skal vi lige... DJ Man, fyr musikken! Yeah. Jeg gør det! Hold da kæft, man bliver træt af at danse. Den er hård stil. Som I kunne se der, så er mig og Christian jo verdensmestre til at danse. Vi er faktisk nogle af de bedste. Krille, han er faktisk lidt bedre end mig. Ja. Krille, han vandt HM i 2007. I gummistøvledans. Gummistøvledans. Krille, han er HM-mester. Hold da kæft. Han er for syg. Hvor syg er han? Så syg er han. Så syg er han. Men Krille? Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi er mestre til at danse. Og vi vil jo gerne give vores viden videre. Lære andre at danse. Fordi der er simpelthen nogle af jer derude, der ikke kan finde ud af at danse. I stinker til det, så vi har inviteret en gæst med. Nu tænker jeg sikkert. Hvem er det? Giv den her for... Lakserudder! Yes! Hvor er det godt, mand. Hvor slap lige af. Jamen, jeg bruger alle mine moves. Skal jeg gå gang? Jeg glæder mig sindssygt meget til Albers danseshow. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg er. Det er ikke fordi, jeg sådan danser særlig godt. Men det kan jeg jo lære. Så har du, er du klar til at danse? Ja, jeg er så danser klar. Gør du lige under punch? Look at me. Det var noget her også. Hej. Ja. Oh, du er jo ikke særlig god til at danse, Rasmus. Jeg tror måske, jeg har danset en gang i mit liv. Præcis. Så derfor der skal vi lære dig at danse. Ja. Du skal lige hilse med DJ Man, kom. Oh. DJ Man, han styrer al musikken. Tak for det. Giv den lige op. Han er helt stille ordentligt, og så ikke det der. Giv ham en banan i mig. På en and. Og en banan. Giv mig en banan. Ja, skal jeg danse med alt det her? Ja. DJ Man, han kan godt... du skal lige gøre, hvad DJ Man siger. Ja. Okay. Ja. Så lige, gå lige over og giv ham en krammer. Lige. Fandme syg lagt. Åh, tak. Prøv at, du er den vildeste DJ. Tak. Man. Drenge, ikke alt det fjol. Vi skal i gang med dansen! Ja! Yeah. Yes! Og DJ Man, har du klar med musikken? Du skal kigge efter os, og så skal du lære. Ja. Er vi klar? DJ Man, fyr for musikken. Nu. DJ Man, fyr for musikken. Kom. Altså nu. Ja. Kom nu. Music Man. Hvorfor fanden stopper du musikken, mand? Hvad laver du? Det var for meget. Så nu er det nok. Du kan ikke bare stoppe, mand. Hvad fanden er det, du laver, mand? Ej, okay, altså... Tag lige, slap lige af. Rasmus, kunne du følge med? Du kan godt se, at vi er prof, ikke? Jo, I er meget prof til lige at danse. Er du frisk på at lave den sammen med os? Ja, jeg er meget, meget frisk. Har du ikke lidt vildere, du kan sætte på? Hvor er vi? Er det den vilde musik? Er vi her? Vi vil gerne have den vilde nu. Vi skal lære ham nu. Okay. Rasmus? Han føler den. Ja. Føler den virkelig, DJ Man. Synes du, DJ Man er nice? Han er syg nice. DJ Man. Ej, jeg er allerede nødt tak. Yes! Kan du finde ud af det? Jamen, ja. Det ser godt ud, det der, kan så. Hey! Vandkrav. Ja? Jeg har været bad. Jamen, nu har vi regndans. Kæft! Man begynder at blive...
Men begynder at svede det her, hva'? Jeg sveder for samtlige porer i min krop. Ja. Oh, hold nu kæft, mand, drengen. Skål på det, mand. Altså, hvad synes du om dansen, Rasmus? Den er meget, meget avantgarde, synes jeg. Jeg ved ikke engang, hvad det min bror betyder, men det lyder fint. Ja, det er lige meget. Kom så, mand. Kæft, hvor det vildt. Hvad siger du til det, DJ Man? Fedt. Han er vild med de her, men... Jeg kunne mærke, at nu har du lært dansen, fordi nu skal du faktisk ind og duellere mod en af os, fordi du kan vinde det store danse... Trofæ! Skal vi gå ind og fyre den af? Yes! Det nu. Kan man ikke vente en time at danse, efter man har brugt vand? Er det ikke sådan noget? Nu er du sikkert meget spændt på, hvad det er for et trofæ, du kan vinde. Hold nu op! Nu kæft, mand! Altså selvfølgelig, hallo! Du vinder det store dansetrofæ. Hvad siger du? Yeah! Er noget, du fundet på loftet, eller? Nej, du skal lige... Den er stor, den her. Ja, okay. Ikke DJ, man fyr din solo på den. Kan vi få trofæet tilbage? Ja. Yes. Så det kan du simpelthen vinde. Og Krille, der er jo en af os, der skal dyste mod laksegutterne. Der er en af os. Bedste en. Altså Albert er jo nok Danmarks bedste danser. Jeg er bange for, hvis jeg skal dyste mod ham, det ved jeg simpelthen, det har jeg ikke skidt til. Jeg er bedst! Ja. Jeg er bedst. Altså, kan det stoppe lige? Stop. Ja. Skal vi gøre det? Sten, saks, papir! Gangnam Style! Yes, jeg vandt. Godt. Krille, jeg skal dyste mod ham. Er du klar, Lars? Sådan mod mig. Er du klar, Mac? Kom så. Ja. Yes. Det er Lars. Jeg håber, du har lært noget. Poke power, så kører vi. Poke power. Vi skal lige lave to af de stærke, kom. Okay, hvor er det fantastisk? Yes, det var det. Fedt. Lakse. Se. Lakse! Vil du vinde det dansertrofæ, eller hvad? To af de stærke, 200. Nej, jeg mener bare to. Der er ikke nogen, der har vundet det før. Er der ikke? Nej. Så jeg kan få det for evigt? Du kan få det for evigt. DJ Man! Er du klar til at fyre noget svedigt musik? Ja, spin it. Kom så, hvad kan du? Ej, jeg skal ikke spise. Kæft, det er godt. Vi skal lige, kom. Vi ved godt, hvem der skal afgøre den her. DJ Man, vil du komme herover? Det var klart. Det var klart at se, hvem der ligesom havde... Jeg tror godt, vi alle sammen, hvem DJ Man bedst kan lide. Lakse, har du fået kram af DJ Man i dag? Ja, det har jeg faktisk ikke. Hvorfor? Hallo, den tager vi bagefter. DJ Man, vi skal have en afgørelse. Vinderen er... Ja, væk med dig. Nej, væk med dig. Det er kraftedeme. Det snyder håndbold, det her. Hej, hej. Hold kæft, hvor har vi fået danset i den her episode af Alberts Danseshow. Har det været lækkert i dag, drenge? Ja, for helvede. Og det her, det var jo fandme, det var jo luksus. Hvis I godt kunne lide det her, så husk at give det et like. Og skriv, hvad vi skal danse næste gang. Og så husk at abonnere og følge DJ Man. Nej, bare lade være med. I kan finde ham på gaden. Hvor kan I finde dig? Overalt. Yes, tak fordi I så med. Det her kan I se i næste afsnit. Hey! Hvad? Du skal være bedre næste gang. Prøv at der er store bedre. Hvad laver du, mand? Du skal op og spille musik for. Du skal ikke stå hernede, mand. Ja. Hallo. Du er ikke snart klar. Slap af.